Hej alle sammen, og velkommen til episode nummer 42 herinde for MQuick. Det er blevet en... Ej, ikke sen aften, men det er i hvert fald blevet aften, sådan vil nogen i hvert fald sige. Sen eftermiddag, tidlig aften. Og vi skal simpelthen starte med at ud og sælge de her dejlige produkter, der står på, på Peacock-trucken. Fordi at... det tænker jeg godt lige, vi kan starte med. Fordi, hvis vi lige skal starte med, hvorfor det er så sent på aften eller på dagen, så er det fordi, at jeg har ventet på, at... hvad hedder det, de sidste træpaller, eller paller med planker, blev færdige, sådan, så vi kan, komme op og levere dem i det her afsnit også. Så vi starter med at køre herover selv, fordi det passer nemlig nogenlunde med prisen. At den er i hvert fald relativt god på alle tre produkter. Jeg har jo jordbær, og jeg har brød og uld med. Og der er relativt god pris på det her op ved Johnstons Farmer Market, så derfor kan vi bare der med dem alle sammen, i stedet for at køre frem og tilbage. Og efter det, så skal vi ned. Jeg har nemlig snakket med forhandleren omkring, at vi skal ud og løse nogle opgaver med noget kalkning. Nej, jeg slår ikke kalkning. Det er fordi, det er kalkspræderen, vi skal bruge, men det er, vi skal ud og sprede noget gødning. Fordi der kan vi nemlig få lov til at bruge sådan en Kubota. Den vil jeg gerne lige vise. Det var det, jeg snakkede om sidste gang. Og så efter det, så skal vi op og have kørt alle de her paller med træplanker ned til, møbelfabrikken, sådan at vi kan få produceret en hulens masse møbler. Og jeg har fået læsset vognen, blokvognen, med alle de her træpaller på. Men vi skal lige prøve, nu prøver vi altså lige at se, for da jeg gik fra den, så stod den altså sådan og hoppede. Jeg ved godt, det lyder underligt, men den stod og hoppede, så nu parkerer vi altså lige her. Og så går vi altså lige op og ser, om hvordan det lige ser ud med den, fordi det er jo lige heroppe, der, at savværket det ligger. Og jeg parkerede den hen langs laden, så nu må vi lige se. Den står stadigvæk og hopper, og det var ikke der, jeg parkerede den. Kan jeg lige så godt sige. Nå. Jamen, så skal det nok blive spændende at se, om den er der, når vi kommer tilbage. Fordi det der, det var altså ikke der, jeg parkerede den. Når vi nu lige kommer derover, så skal jeg nok lige vise jer, hvor det var, jeg parkerede den. Så I kan se, hvor underligt det er. Jeg ved ikke lige, hvad der egentlig lige sker for det der. Men i hvert fald samtlige paller med træplanker, de er der på. Men ja, lad os køre ned til forhandleren. Og der var lige en Kubota-plakat, og der står simpelthen den Kubota, vi skal bruge. Og så skal jeg lige... sidste gang, jeg kørte og spredte gødning, det er jo relativt nemt at tjene penge på at køre og sprede det her gødning for andre. Men det er svært lige at regne ud, hvor meget du skal bruge. Og sidste gang, der var det jo, jeg kom til at læse dem af henne i... Sådan, så de var læsset af inde i bygningen, så der står stadigvæk nogle paller med gødning. Men jeg tror, jeg køber rigeligt, og så prøver jeg at få dem sat, sådan så de står et sted heroppe, sådan så det er nemt at komme til. Sådan så jeg ikke skal til at købe hele tiden og så igen. Det tænker jeg umiddelbart, det må være planen. Men ja, nu skal vi lige have spændt det hele på. Og jeg må nu nok sige, altså det kan godt være sådan en Kubota her, den ikke er særlig berømt eller noget som helst. Men jeg synes faktisk, den er... Der er lidt over at køre dem. Måske det er, fordi jeg har et eller andet med orange traktor. Fordi dengang jeg var bitte, en bitte dreng i kort bukser på Samsø, så det helt store højdepunkt, det var, når det her asfaltfirma, der hedder Phoenix, tror jeg nok, det var, det hed, de skulle komme. Og de havde jo simpelthen en... jeg tror faktisk, det var en New Holland, ligesom den, jeg brugte i... I kartoffelavleren. Den var bare malet orange. Og derfor så synes jeg, derfor kan det godt ske, at jeg har sådan lidt noget med Kubota og sådan noget. Plus jeg tror nok godt lige fra Japan, jeg kan godt lide Japan. Men ja, den første mark, vi ligesom skal... der er tre marker, vi skal gøre noget ved. Den første mark, det er den her op, og der har jeg været op og spredt gødning før. Det var der, hvor jeg spredte gødning, hvor vi ligesom fik klaret den her achievement med at sprede gødning på 100 hektar. Så der har vi ligesom været før, og det kommer ikke til at tage særlig lang tid med den her store spreder. Det var den lille spreder, vi brugte den dag. Efter det så, jeg sætter selvfølgelig en timelapse i gang omkring det her op, og den timelapse den bliver ved med at køre, indtil vi når ned og bliver stort set færdig med en af de andre marker. Og så er der den sidste mark, den kommer jeg til at bare tage, mens at... mens kameraet det lige er slukket. Men ja, jeg går i gang med at sprede gødningen her, og ja, skal vi ikke bare få sat den timelapse i gang, sådan så vi kan blive færdige og tjene nogle penge?
er jeg færdig med den her mark, og, og ja, så vil jeg køre ned til, til den sidste mark, men der tænker jeg ikke, at I behøver at komme med ned og se noget. Det er jeg, for at lige beskrive, hvor den er, det er en af dem over ved, hen ved byen, og så tæt på togbanen. Jeg tror faktisk, det var den, jeg pløjede på et tidspunkt, hvor der var jeg brokket mig over, at pløjningen ikke talte med i systemet. Jeg tror faktisk, det var den mark. Så den har vi ligesom arbejdet på. Men altså ja, det er nu dejligt nemt sådan at køre og sprede gødning for folk, selvom jeg ikke vil gøre det på min egen mark, men, fordi jeg er jo økolog. Men, men jeg synes nu alligevel til det her, så det er hurtigt penge at tjene, og penge, det kan vi ikke få for mig i dag, for vi skal jo i gang med vores produktioner, og så få gang i det hele, hvor det næste vi skal have, det er jo sådan set egentlig, det vil egentlig grise, er det ikke det? Men nu er jeg i hvert fald færdig, og så er det, jeg gerne vil prøve at se, om jeg kan se, om jeg kan få puttet det hele derover. Sådan der, nu tror jeg faktisk, det lykkedes. Og ja, de står lige så fint der, så det passer meget fint. Så kan de stå der og vente til næste gang, jeg skal lave noget af det her. Men ja, jeg tror faktisk lige, jeg går ind og spørger forhandleren om noget. Fordi det, jeg fik lige en idé. Ja, det måtte jeg gerne. Forhandleren, jeg var egentlig spørge forhandleren, om jeg egentlig, fordi jeg har lidt mistanke om, at den der blokvogn der, at det kunne godt blive et problem for mig at trække den nogle af de traktorer, jeg har. Fordi det der træ, der, jeg synes, der er der allerede før. Så jeg var lige inde og høre forhandleren, om jeg måtte låne Kubota. Og det sagde han, det måtte jeg gerne. Den har rykket sig endnu mere nu. Det var da sådan set lige godt pokkers. Nå. Prøv at se, hvordan den hopper. Det er simpelthen helt utroligt. Og helt utroligt urealistisk, men så det. Den holdt herover, da jeg forlod den. Og nu står den derover. Ja, den holdt lige der. Det giver altså ikke mening. Overhovedet ikke. Det var da godt, jeg ikke skulle hente den over ved Johnson's Farmer Market, så. Men ja. Lad os komme af sted. Nå. Ej, det går vist ikke lige det her. Nej, det kan vi vist godt se, Kim. Det går nok. Ja, jeg var lige nede og afleverer Kubotaen, og så spurgte jeg forhandleren, hvad har du ellers, vi lige kan låne? Fordi det, nu er jeg da helt 100% sikker på, at ingen af mine egne traktorer kan klare det. Så det skal de huske at lade være med at fylde den så meget næste gang. Og så sagde han til mig, jamen den der Rusty Max, du har kørt, og var det havet med, den må du da gerne lige låne. Den kører så bare overhovedet ikke særlig stærkt. Topfastigheden, det er jo 27 km i timen. Så det tog lang tid at komme herop, og det tager lang tid at komme ned til, hvad hedder det, møbelfabrikken med det her. Men når Torsten her, han har læst den så voldsomt, som han har, jamen så er der ligesom ikke rigtig noget at gøre. Så, og så er den også knækstyret. Det gør den så meget svært for mig at styre. Jeg er ikke så god til det der med at styre de der knækstyret ting. Det indrømmer jeg meget gerne. Men den her, den burde i hvert fald snilt kunne trække den, tænker jeg. Og det har jeg meget svært ved at se, om nogle af de andre traktorer, de kunne. Altså den her, den er jeg rimelig sikker på, at den kan. Men jeg var ikke helt sikker på, om der var nogle andre traktorer, der kunne. Det er simpelthen helt utroligt, hvordan den hopper. Men der er altså også godt nok læs på. Den lettede ikke lige med fonden, han gjorde den der. Måske lidt, men det virker da til, at den sagtens kan trække det. Ja, det går vist fint. Altså alt andet, det havde været fuldstændig vanvittigt, hvis den her ikke kunne trække det, altså. Det er en af de... Ej, det er det så. Det er en kategori, en traktor fra den store kategori. Og det er en mellemstærk traktor fra den store kategori. Men ja, nu er vi langt om længe ved at nå herned til, til savværket. Jeg kørte den her vej, fordi at, der opstod faktisk et problem. Kan I huske det der, jeg har snakket om med, at vognen, den har det med at hænge fast på... på togbroen op. Det vidste jeg godt, det ville ske, så derfor så kørte jeg den lange omvej, og specielt fordi, at det begyndte jo også at ske på motorvejsbroen, og så nogle andre steder, hvor der ikke plejer at være problemer. Så der er altså godt og grundigt med vægt på den her. Men ja, nu er vi da kommet herned, så ja, så er det bare med at vente på, at vi får læsset af. Hør, hvad er nu det? Åh, nej, vel? Nej. Please sig, at det ikke har noget at gøre med, at den er fyldt. Tallet, det står sådan og hopper frem og tilbage. Det kan godt tyde på, at den er fyldt. Har vi så et sted, hvor vi kan sælge dem her? De her planker? Det har vi ikke.
Det var det godt nok. Så ved jeg det sådan en gang. Jeg skal ikke lave så mange planker, fordi det der, det er der simpelthen for meget bøvl ved. Åh, nå, men ja. Jamen, så er der jo ikke andet at gøre, end jeg må til at læse dem af. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Det kommer også lidt til at ske lidt med noget strongman, eller hvad den nu er, den hedder. Strong farmer. Så giv den lige slip. Den her kan jeg løfte helt uden. Fordi jeg kan altid stable dem ind i, ind i feltet herovre, så burde den tage den ene efter en, hvis jeg kan stable dem ordentligt sådan der. Og så kan vi godt lige tage en og sætte ovenpå. Dig. Så kan du godt lige lægge ovenpå, kan du ikke det? Nej, det ser dumt ud det der. Nå, ja. Jeg kan sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I ser med næste gang, der kommer en video på kanalen. Det er i morgen, hvor der kommer Mindlife mandag. Og husk lige pt, så kommer der video op mandag, onsdag, lørdag og søndag. Og indtil vi ses igen, som jeg har det smidt ud. Ganske fantastisk. Hej hej.